Har dit barn en neurologisk skade, en diagnose på centralnervesystemet eller andre handicaps, så se med her. På Randers Neuroklinik og Randers Børneklinik har vi erfaring og den faglige ekspertise til at give jeres barn en fremgang i de fysiske funktioner, der giver problemer. Via intensiv specialiseret genoptræning med høj hyppighed og målrettet intensitet, vil vi kunne styrke barnet til at kunne mere, end det kan i dag. Selvom dit barn har haft problemer i flere måneder eller år, kan vi langt i de fleste tilfælde opnå forbedringer. Målrettet genoptræning kan hjælpe dit barn, hvis det får professionel behandling hos fysioterapeuter med speciale i neurologisk genoptræning. Hos Randers Neo og Børneklinik hjælper vi jer med at give jeres barn det bedste start på livet.